Nu vil Emil prøve at lave et langskud. Nu vil Andreas lave et langskud. Nu vil Emil lave en helflugter. Nu vil Andreas lave en helflugter. Yes. Nu vil Emil jonglere og derefter skyde på mål. Nu vil Andreas jonglere og derefter skyde på mål som før. Så holder vi en lille pause, hvor vi lige skal have en sodavand. Nu er tissepause. Ved du, hvorfor geden gik over vejen? Nej. Fordi den ikke kunne flyve. Emil laver en bryststemning og derefter skyde på mål. Nu vil Andreas lave en brystsving og skyde på mål som før. Det var fint, kanin. Lave en flyvende hollænder. Nu vil Andreas også prøve at lave en flyvende hollænder. Nu vil Andreas lave en bryststemning og skyde på mål som før. Nu vil Emil jonglere. Nu vil Andreas lave et straffespark. Nu vil Emil jonglere. Emil, du skal ramme den med panden, og du skal hætte ikke med fjæset, din Nu klump. vil Andreas prøve at lave en finte. For helvede, Andreas. Vi spilder vores tid med det her lort. Så skal vi løbe og skyde på mål. Jeg kunne bare ikke lade være. Nu vil Andreas lave en flyvende hollænder. For helvede, Andreas. Er du okay?